springe i havet. Vi skal begå suicide. Vi skal sprænge hele skibet i luften. Norge havde forsøgt at få en sidste chance for at lave en flere andre lande havde forsøgt, men de havde nogle særinteresser. Det havde Norge ikke. Ikke som vi i hvert fald opfattede det. Og det var ledet af en norsk general, og der var norske ledere på de bedste poster. Men ellers så blev der sendt fra Danmark 2-3 politifolk, og så blev der sendt folk ud fra andre, hvad skal man sige, folk, der havde været i missioner før. Og i Jaffna var vi delt lidt, fordi vi havde en Navy-afdeling, og så havde vi dem, som var landmonitorer. Og Navy-afdelingen, den studsede jeg lidt over til at begynde med, men kunne godt se ideen i, at det var et utroligt sprængfarligt område mellem Sri Lanka i nord og over til Indien, hvorfra der kun er, der er 50 kilometer. Og i det område, der blev smuglet og smuglet våben og andet ind til tamilerne, så de kunne opretholde deres evne til at slås imod Sri Lankanerne. Og Sri Lankanerne havde store styrker deroppe, men tamilerne havde jo en anden måde at være på. De færdes imellem de andre på knallerter og i civile, og kunne ved hjælp af sms'er i løbet af det, jeg kalder et splitsekund, det kunne godt være, det var 2 minutter, der kunne de mønstre flere hundrede folk. Så hvis man lige stod i en situation, vi kunne godt være 1 eller 2 mand, der var ude i missionen så, i en opgave, og lige pludselig følger du dig omringet af alle disse helt mørke mennesker. Men meget af det var ophidset, og jeg husker bestemt en episode, hvor det endte i skyderier, og det endte i brændte bildæk og en bus, der skulle væltes, og hele Jaffna var ved at tro, at krigen kom igen. Det lykkedes os i løbet af 2 døgn at få den sri lankanske hærchef til at indrømme, at vi stopper med at skyde efter dem, og så prøver vi at komme tilbage på sporet, komme tilbage til den fredsløsning. I nogle af episoderne, og det er jo kendt, hvis de kommer i beknep, nogle af de højeste ledere, så har de gemt sådan en cyanidpille inde i fingeren, der er bundet på med en sytråd, og går det rigtig, rigtig galt, så spiser de pillen, og de dør på stedet. Og dem havde vi også nogle episoder af. Der er blandt andet en, som var meget, meget voldsom, hvor det var 2 nordmænd, som er ude på havet. Og for at beskytte tamilerne i en våbentransport, så går de ombord på skibet. Og mens de taler med hovedkvarteret om, at de er opbragt af de sri-lankanske marine, der skal de køre til nærmeste havn, eller sejle til nærmeste havn. Undervejs er der radiokorrespondance på det tamilske sprog, og kaptajnen hvisker til den kvindelige norske monitor, spring i havet. Vi skal begå suicide. Vi skal sprænge hele skibet i luften. Og det skete. Men prøv at forestille jer, at man kommer til at ligge dernede i det store hav. Og det er et brændende skib. De blev så samlet op, men uofficielt så har de det meget, meget skidt, de monitorer der. De måtte sendes hjem med skader på cyklen.